En af de oplevelser, der har gjort allerstørst indtryk på mig, det er oplevelsen med at møde kvinderne. Vi kommer med ind i denne her kirke uden gulv, ingen isolering, det er rå vægge. Og så går de bare i gang med at synge og danse og juble og spille på trommer. Man kan sige, hvorfor er de så glade for at se netop os? Og det er jo det her med, at vi er med til at give dem et håb til en bedre fremtid. Håb til mad på bordet. De havde ikke andet, så det her det er netop det, der er med til at give dem et håb for en lysere fremtid. En af de historier, jeg har båret med mig, var en kvinde, der stillede sig op og fortalte, at hun for den første løn fra Coffee Beanies havde købt en hoveddør. Og hun var alene med 4 børn. Siden manden var død, havde hun ikke følt sig tryg om natten, og hun var bange for, hvad der kunne ske med børnene, når hun lå og sov, hvad der kunne ske med hende selv. Det havde haft afgørende betydning for hende at få sat en hoveddør, så hun for første gang, siden hun mistede sin mand, var tryg om natten. Hendes historie glemmer jeg aldrig, og betydningen af at sælge Coffee Beanies mærkede jeg så stærkt. En dag er vi oppe at besøge en af strikkegrupperne. Og i den her gruppe, der er der en kvinde, som stikker ud. Hun er meget ung, og så fordi hun har et utroligt sådan sårbart udtryk i øjnene. Jeg spørger, hvor gammel hun er. Hun er 22 år, og vi taler lidt om den lille baby, hun er siddende på sit skøde. Og så spørger jeg, hvad laver din mand? Og så vender hun bare hovedet væk og sådan ryster lidt på hovedet. Hun har ikke nogen mand. Og jeg tror, at lige i det øjeblik, der gik det op for mig, hvor vild en situation hun sidder i. Verdens fattigste land, ung kvinde, alene med et barn. I Burundi, der er det manden, der arbejder, manden, der tjener. Det er også manden, der arver jorden. Så man har ikke ret mange chancer som ung, enlig kvinde. Men det har hun, for hun sidder der midt i sin strikkefamilie og får sin egen løn og har rent faktisk et livsgrundlag for sig selv og sin baby. Hvis jeg skal fremhæve særlig én oplevelse, så var det i en af strikkegrupperne, hvor vi kom og besøgte dem. Og der var der en meget gammel dame med rynker i ansigtet, og alligevel havde hun smil i øjnene, som fortalte, at det her det betød helt regulært, at hun ikke behøvede at tikke på gaden. Og det blev meget, meget vildt for mig. Så det var virkelig fedt. Det gav det bare rigtig meget mening.